Så er der nogen hernede i åen. Ja, men nu har vi jo... Hvad laver I? Jamen, vi har jo travlt med at fjerne alle de her sten, hvor hun skal falde ned, så hun ikke slår sig. Så Hvad siger du, Charlotte? der er jo nogle store sten. Der er nogle store sten, ja. Så dem skal vi lige sørge, så hun ikke skader sig. Det kan du kan både høre stenene. Hvad mener du, sådan en her? Er det nogle ordentlige sten? Så Eva, hun sidder faktisk, som vi har set, hun sidder her på broen sammen med sin lille søster og skriver sin dagbog. Og så kommer mobberne og skubber Eva i, så hun falder lige herned i. Er det der, hun så skal sidde? Det er lige her, hun skal Det, sidde. så må vi jo bare lige sørge for, at stenene de er væk lige derfra. Yes, for hun skal jo nødigt komme til skade, den lille Absolut søster. ikke, men hun er en modig pige, når hun vil gøre sådan noget. Det må jeg godt nok sige. Det er jo Jeg er det. medlem af en stuntklub eller sådan noget. Ja, det må vi sige. Hvad er det? Det er... Man finder mange sjove ting i sådan noget, hva'? Det er sgu noget af en højtaler. Det er noget af en højtaler. Ja. Det var der Jeg tror noget. ikke de første, der har skudt en film her, kan man sige. Eller? Nej, vi har en kraftig lyd. Super. Tak for det.